Hej. Mit navn er Karen, og i dag er jeg her for at tale med alle om dette nye produkt kaldet Prænatalin. Så hvis du virkelig ønsker at vide mere om Prænatalin og hele dens sandhed, vil jeg fortælle dig alt og alle relevante detaljer. Jeg vil gerne tale om nogle meget vigtige advarsler om Prænatalin, så jeg foreslår, at du er meget opmærksom og se denne video indtil slutningen. Og for at hjælpe dig, lad os gå til de vigtige punkter, du har brug for at vide om Prænatalin. Først og fremmest vil jeg sige, at producentens officielle hjemmeside, og jeg vil forlade det nedenfor i beskrivelsen af denne video. Gutter, mange mennesker spørger online, hvad Prænatalin er, hvordan det virker, og om det er virkelig godt, om det virkelig er det værd. Så svaret er ja. Prænatalin er et sæt af 2 kosttilskud designet til gravide kvinder, amning og forsøger at blive gravide. Sættet indeholder 2 produkter. Prænatalin Multi, et vitamin- og mineralkompleks. Prænatalin Omega 3, sæt omega 3 fedtsyre fra fiskeolie. Produktet bidrager til væksten af modervæv under graviditeten, understøtter den normale udvikling af fosteret og ammede babyer og hjælper med at opretholde fertiliteten. Prænatal pleje er en fremragende støtte til mor og baby i en periode, hvor ernæringsmæssige behov stiger betydeligt. Prænatalin er den mest avancerede prænatale formel for en sund graviditet. Det giver ingredienser, der understøtter det korrekte forløb af graviditeten og udviklingen af fosteret. Den indeholder omega-3 fedtsyre DHA, der er ansvarlig for den korrekte udvikling af hjerneceller og fosterets øjne. Det indeholder den aktive form af folinsyre, quadrafol afgørende for processen med dannelse af røde blodlegemer og korrekt celleudvikling. Takket være tilstedeværelsen af calcium og vitamin D understøtter produktet sund knogleudvikling, både i barnet og i den fremtidige mor. Det indeholder cholin, som beskytter DNA og har en gavnlig effekt på udviklingen af centralnervesystemet. Den daglige servering svarer til i alt 23 ingredienser. Prænatalin er den rigeste formel, du vil finde på markedet og indeholder en komplet sammensætning af næringredienser, som en udviklende baby og hans fremtidige mor har brug for. Den eneste formel af sin art på markedet. Prænatalin er en kombineret pakke bestående af 2 kosttilskud. Prænatalin Multi indeholder et kompleks af vitaminer og mineraler, mens Prænatalin Omega 3 er et kompleks af EPA og DHA. Høj absorption. Produktet indeholder nøje udvalgte ingredienser af højeste kvalitet, kendetegnet ved høj biotilgængelighed. Enkel i form og anvendelse. Prænatal leveres i form af kapsler, små og lette at synke. Det er nok at tage kun 3 kapsler om dagen. Det blev udviklet i overensstemmelse med filosofien bag ren forcycling. Det indeholder ikke kemiske tilsætningsstoffer, forbedringsmidler eller farvestoffer. Prænatalin blev udviklet i overensstemmelse med principperne for god fremstillingspraksis. Under og efter graviditeten anbefales rimeligt ernæringstilskud, da det er den periode, hvor behovet for næringsstoffer hos mor og barn er betydeligt højere. Når det kommer til prænatale kosttilskud, Prænatalin er et effektivt valg. Det er den mest avancerede formel for en sund graviditet og omfatter kombinationen af 2 forskellige kosttilskud. Prænatalin giver alle de nødvendige elementer til korrekt udvikling af fosteret og vedligeholdelse af graviditeten, samt hjælpe kvinden med at opretholde en god fysisk og mental tilstand. Husk, at graviditet er en særlig periode, når det er værd at gøre noget mere for dig selv og barnets helbred. Dette gøres ved at satse på høj kvalitet forberedelser. Prænatalin er et fremragende valg, da det tilbyder den højeste standard af kvalitet, ernæringsmæssige elementer og sikkerhed. Du kan læse folks anmeldelser på producentens hjemmeside. Der er folk, der går der og skriver om deres succeshistorier med Prænatalin. Indeholder Prænatalin essentielle ingredienser i de anbefalede doser og overholder de højeste sikkerhedsstandarder. Regelmæssigt tilskud hjælper med udviklingen af barnet og beriger indholdet af modermælk. Prænatalin er et kosttilskud med fremragende næringsværdi, kendetegnet ved høj effektivitet og stabilitet af de aktive principper. Glem ikke, at linket er lige under denne video. Tak alle og håber I har en dejlig dag. Bye.